Stå bag, det er vores fest. Nå, der er nok rigtig gang i den, hva'? Hvad mener du?
Hvor tror I to, vi skal hen, hva'? Vi skal ind igen. Vi skulle bare lige. Nej, min fine ven, så let går det ikke. Nu bliver jeg her og snakker lidt med os. Men vi må slet ikke være herude i går. Vi skal være inde i klasseværelset. Ved du hvad, Dingse? Det er noget, jeg bestemmer. Og lige nu trænger vi til noget godt selskab. Ikke folkens. Godt selskab. Fed musik, hva'? Har I nogle lækre kællinger derinde? Skulle du spørge ham nogen? Når jeg tænkte, at vi bedre kunne se på sagerne, hvis vi var indenfor, i stedet for herude i kulden. Er du rigtig klog, mand? I kan ikke komme ind. Det er en lukket fest. Svendsen bliver tosset. Svendsen? Hvem i alverden er Svendsen? Det er inspektøren. Når ham, den lille dværgrotte. Ham er vi da ikke bange for. Er vi vel, gutter? Men hvis du ikke synes, vi skal med ind, så må du hellere se at hente resten af selskabet herude. Ja, Pille anmelder ind og hente de andre. Aldrig i livet. Skal du være fræk? Jeg skal lære dig at bevæge op. Lad nu være, Bill. Kan du holde fred? Hold da, Kælling! Hvad er det, du står og siger til mig? Okay. Nu går jeg ind og ringer til politiet. Hvad foregår der her? Stop i lovens navn! Nå, der har vi lederen af ungdomsklubben. Man bliver overvåget døgndrift. Sig mig engang, Bill. Havde vi ikke en aftale med hensyn til i aften? Hvad er det her for noget? Kan du ikke have styr på din tropper, Bill? Jeg troede, ungerne fra Ballestræde altid holdt ord. Ja, I er nogle rigtig tvæstreng her. Hov, I er sikkert heller ikke for gode selv. Hvem startede alt det her? Kom her, Ole. Prøv lige at forklare stille og roligt, hvad det var, der skete. Okay, så det er Den knaller der. Er den helt lovlig? Ja. Lad mig lige se lidt nærmere på den. Der kan du selv se, Bill. Det var det, jeg sagde til dig. Den er udenom smukke. Drenge tror altid, de er så kloge. Vi har ikke gjort noget. Bill, det var faktisk din idé. Ja, du skal altid være så storsnut. Må jeg være? Vi var alle sammen lige gode om det. I kan nok se, det her det går ikke i længden. Hvis I ikke kan stole på, at jeg kan ikke holde flere fester. Og det er både på skolen og i klubben. Vi må kunne stole på hinanden, og hvis I ikke kan leve op til jeres ansvar, både over for os og over for hinanden, så går det bare ikke. Hvis I opfører jer sådan her, så bliver det kun dårligere for jer selv, og det er det dumt. Er det ikke det? Så nu synes jeg, at I fra Ballerstræde, I skal tage jeres knald eller lidt af, og så er der ikke mere ballade i aften, vel? Giv hinanden hånden på det. Og I andre, I kan gå ind og hjælpe for Mortensen og Svendsen med at rydde op. Klokken er alligevel snart 12. Ja, og jeg går ind og sætter noget perfekt oprydningsmusik på.